Jeg tror altid, at jeg har vidst, at jeg vil lave noget kreativt med mit liv. Og så har jeg bare altid været drevet til de mere ekstreme ting i livet. Hvor at tatoveringer og det kreative, det bare lidt går hånd i hånd. Måden jeg finder inspiration til at lave de forskellige designs, jeg laver, er alt fra graffiti, jeg ser på væggene, eller gamle illustrationer i bøger, eller bare ud fra fantasien. Det betyder ekstremt meget for mig at få lov til at lave noget, der sidder på et menneske for evigt, og ligesom bliver en del af dem. Det er ligesom på en måde min måde at ligesom sætte mit præg på verden. Det er en ting, jeg tænker, at alle mennesker har ligesom en urge til. Det synes jeg bare er fucking fedt.